Den her. Sådan en, som den er nok 25 år gammel, den her. Tænk over det. Jeg har lige for nylig fundet min første perle. Efter mange, mange tusind øster. Fik jeg min perle med den der. Østersperlen blev naturligvis, så vi en ring til min hus. Det vigtige her, det er at man smager på det. Ind i hånden. Sukker på. Hver gang. Det er simpelthen fantastisk. Det skal I prøve. Smag, vitaminer, mineraler og vild natur, som simpelthen giver noget hav og noget energi. Kom, lad det bøde.